Hej og velkommen til Omklædning. Her kan du enten købe second-hand tøj og accessories, eller sælge ud af din egen garderobe. Bare fordi den her har været brugt for nogen, kan den jo godt være ny for dig. Som standlejer opretter du din vare på vores portal. På dagen din booking starter, der kommer du blot og klargør din stand, og så står vi for salget. Nemt, ikke? Tøjet du har med skal være i god stand, og så anbefaler vi, at det passer til sæson. I butikken finder du også vores single sale stativ. Det er til dig, som har 1-3 styles derhjemme i rigtig god kvalitet, som du gerne vil sælge. Booker du dig ind på single sale, stilles der særlig høje krav til kvaliteten. Tøjet skal desuden passe til sæson og trend og efterspørgsel. Vi elsker at inspirere med farver og sammensætning, og vi står altid klar til at hjælpe. Og finder du så noget nyt brugt, så kan du købe det for de penge, som du allerede har tjent som standlejer. Og på den måde har du altid kun ting i din garderobe, som du rent faktisk bruger.